Jeg var på vaskeriet og vaske tøj i tirsdags, og så lige pludselig så er der en masse ballade. Og jeg ved ikke, hvad jeg tænker. Det hele var bare et stort ragnarok. Så ser jeg, at de får fat i en fyr. Og han løber, men de får fat i anklen på ham. Og så trækker de ham hele vejen hen langs fliserne med hovedet ned i jorden og skulderen. Og jeg tænkte, ej, de slår ham ihjel. Og så hæver de ham ind bag en af boderne over på den anden side, hvor han lå med knæ i ryggen. Og de bankede hans hoved ned i fliserne. Det var så forfærdeligt at se på. Så kom der en masse betjente ind, og de var bare totalt op at køre. Træk længere væk, du får en stav. Væk med dig. Så var der en af de andre, en af betjentene, der trak pistol og stod og pegede mod den ud mod folk. Det var meget chokerende. Jamen folk bliver jo harme, fordi de ser en, de kender, der ligger der, og det så virkelig ud, som om de var ved at slå manden ihjel. Og til sidst så trak politiet sig ud, fordi jeg vil tro, at de var bange for, at der skulle blive mere ballade. Det er sådan, at man kan sige det der.